Jeg er et menneske. Et menneske i seniorjob. I Fakta. Det er et godt navn. Præcist. Der er ikke noget pis med det navn. Det ligger godt i munden. Det kan jeg godt lide. Jeg er blevet bedt om at sætte varer på plads, som en kone har efterladt. Creme fraiche. 18%. Det samme som stigningen til toppen af Tourmalet. Et legendarisk produkt. Vildsvinepaté. En sjov historie. De første ryttere brugte denne paté som buksefedt mod sædesår. Tunfisk på dåse. Det kan jeg sgu ikke lide. Det er en ubehagelig spise. En kaktus og flat planter, som i Citroën-kaktus med fartpilot og panoramaglastag til kun 189.000. Bulgur. Det forstår jeg ikke. Det er meningsløst. Vi har allerede klassikere som risotto og couscous. Hvad fanden skal vi med bulgur? Den ryger lige i containeren.